Hej, mit navn det er Flemming Trapp. Jeg er stifter og indehaver af Trapp Consulting. Vi er et meget højt specialiseret rådgivningsfirma, der har specialiseret os i rådgivning af botilbud, opholdssteder, krisecenter, herberger, misbrugsbehandlingstilbud, alle typer af tilbud, der ligger under lov om socialtilsyn og friplejeboligloven. Noget af det, vi er rigtig skarpe på, det er opstart og nygodkendelser af botilbud. Vi er også rigtig skarpe på ledelsessparing og ledelsesudvikling. Vi arbejder rigtig meget med bestyrelsesoptimering, bestyrelsesuddannelser, som er meget vigtigt. Og vi arbejder også med strategisk rådgivning i forhold til alle typer af offentlige myndigheder. Det er meget vigtigt, at man som tilbud har fuldstændig styr på den del af det. Og så arbejder vi selvfølgelig med juridisk og økonomisk rådgivning helt generelt i forhold til det at drifte og opstarte et botilbud. Hvis du er blevet nysgerrig på, hvem vi er, så gå ind på vores hjemmeside www.trapp.consulting eller ring til mig på 72 73 64 74. Jeg sidder klar ved telefonen, og skulle du få lyst, så er der en helt fin mulighed for et uforpligtende møde og en god kop kaffe. Jeg ser frem til at høre fra dig på forhånd.